Øvelsen her går ud på at observere tankerne og lade dem passere, uden at gå ind i dem. Så lad os begynde øvelsen. Begynd nu at gøre dig klar til øvelsen ved at finde en behagelig stilling at sidde i. Og lad hænderne hvile på dine lår. Og mærk dine skuldre falde på plads i en så afslappet stilling som muligt. Og når du er klar til det, så luk dine øjne i. Eller lad dit blik hvile på et punkt på gulvet foran dig. Og vend nu opmærksomheden indad. Sid et øjeblik og vend dig til at sidde her. Prøv at lægge mærke til din vejrtrækning. Måske kan du mærke, hvordan luften fylder din brystkasse på en indånding. Og hvordan du giver plads til ny luft igennem din udånding. Hvis der kommer tanker undervejs, så forsøg bare at registrere, at de er der. Tanker kommer ofte helt af sig selv. Og lige i den her øvelse behøver du ikke kæmpe mod dem eller gøre noget med dem. Prøv om du kan observere tankerne, uden at dømme dem. Tanker kan være om hvad som helst. Det kan være tanker om følelser, tanker om tanker, tanker om tid, eller om deadlines, eller sult eller tørst. Uanset hvad tankerne handler om, så prøv bare at betragte dem som en del af dit opmærksomhedsfelt, som kommer og går fra øjeblik til øjeblik. Bare lad tankerne være der, og prøv at lade dem passere uden at gå ind i dem. Som var de skyer på en himmel, der langsomt svæver forbi.
Hvis du opdager, at du begynder at blive revet med af en tankestrøm eller en enkelt tanke, så kan du altid vende opmærksomheden tilbage til din vejrtrækning. Hvis tankerne eller tankestrømmene skifter, så lad dem skifte og lad dem forandre sig. Du behøver ikke at forstå dem eller tænke dem til ende. Lige nu skal du ikke gøre andet end at bemærke dem og lad dem glide ind og ud af din opmærksomhed. Det er helt okay, hvis opmærksomheden nogle gange bliver fanget af tankerne. Men så snart du bliver bevidst om, at det er sket, kan du bruge åndedrættet og fornemmelsen af din krop til at vende tilbage til nuet. Og vend nu roligt din opmærksomhed tilbage til fornemmelsen af din krop, som du sidder her nu. Og se om du kan få en fornemmelse af hele kroppen, som bevæger sig med vejrtrækningen. Og mærk kontakten til stolen eller underlaget, du sidder på. Læg mærke til lydene omkring dig. Og begynd nu roligt at gøre dig klar til at afslutte øvelsen. Du kan begynde med at bevæge tæerne og fingrene. Og tag en dyb indånding. Og når du er klar, kan du blinke øjnene åbne igen.